På Svaneke Havn kunne man i eftermiddags opleve orkestret Georg Hansens Minde fra Færøerne, men det er nok de færreste, der ved, hvem der har lagt navn til orkestret, men han er faktisk bornholmer. Når man spørger bornholmerne rundt omkring på Svaneke Havn, ringer der ikke umiddelbart nogen klokke, når man nævner navnet Georg Hansen. Aldrig hørt om ham, nej. Nej, det vidste jeg ikke. Nej, desværre. Aldrig kendt noget til ham. Men faktisk var han en bornholmsk bagersvend fra Nexø, der i 1866 rejste med sin far til Færøerne og slog sig ned. Han havde musiske evner, og han startede så et musikliv på Færøerne. Alt omkring ham var musik. Her stiftede han Tórshavns Sang- og Musikforening i 1889, hvor han også selv spillede musik og underviste. Vores orkester er stiftet 2 år inden han døde af hans elever, som ville hylde ham. Og så hedder det så Georg Hansens Minde. Ja, men her ser vi Georg Hansen, som han så ud, dengang han boede på Færøerne. Vi har han faktisk hængende i vores øvelokale, så når vi sidder og spiller, så ser alle på Georg Hansen, når vi spiller. Det er lidt sjovt. Mens han for bornholmerne måske er ukendt, så er hans musikundervisning og spil en af grundstenene under nutidens musikkultur på Færøerne. Han er en, som man ser op til, hvor der er skrevet mange historier om ham af William Heinsen, en af Færøernes kendte forfattere. I år er det 100 år siden, at bornholmeren Georg Hansen døde. I den anledning håber orkestret på 46 mand at fortælle bornholmerne historien om bageren fra Nexø. Det er spændende for øen her, at vi kommer, fordi der er ingen, der ved noget om Georg Hansen på Bornholm. Men på Færøerne er han meget velkendt. Orkestret spiller også i Nexø Kirke i morgen og i Musikhuset i Rønne på søndag.